Jeg kommer lige fra en tur i Nether, hvor jeg har skaffet mig noget sejt. Jeg har skaffet mig et blæsehoved. Men det var faktisk ikke så meget det, jeg gerne ville vise jer. Det var faktisk noget andet, som gør, at vi er kommet hertil. Jeg har siddet sådan og kigget lidt rundt omkring på nettet, og det jeg ligesom har fundet frem til, det er, det er smart. Det her det er et af de smarteste steder, man kan gøre det her. Og til de observante seere, så vil I jo nok have bemærket, at ja, I vil nok have regnet ud, hvad det er, det går ud på. Men jeg har lige været en, ja, det ved jeg ikke, herovre den sidste, det ved jeg ikke, de sidste mange dage her, der har jeg sådan hver dag lige været en time eller to i Nether og jagtet Wither Skeletons. Fordi jeg har endelig fået tre Wither Skeleton Skulls, og det betyder, at vi kan lave en Wither. Og det her, det skulle efter sigende være en af de bedste måder ligesom at slå den ihjel på. Så wish me luck. Oh, fuck, jeg håber, det stadigvæk virker det her. Kom så. Oh, please. Please. Så går vi i gang. Nej, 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 nej. Det sker ikke det her. Åh nej! Åh nej, jeg har lavet noget lort! Pis mig i øret! Pis mig i øret! Jeg havde knockback på mit sværd, det tror jeg ikke, man skulle have. Nå, så må vi fandme fight den her. Så kom, dit store møgdyr. Okay, hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Jeg skal ned og spise, og det skal sådan være sådan en trend lige nu. Åh nej! Åh nej! Åh nej! Hvorfor tænkte, hvorfor testede jeg ikke det her? Jeg skulle bare have ladet den blive kvalt. Jeg skulle ikke have slået den. Hvorfor slår jeg den også? Brian, hvorfor gør du sådan nogle dumme ting? Dumme, dumme Brian! Åh nej! Det er noget rigtig pis, det her! Åh nej! Åh, fuck, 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 fuck. Dumme, dumme Brian. Åh, nej, det er noget rigtig lort, det her. Åh, gud, nej. Så kom her, dit store møgdyr. Vent lige lidt. Dræber den, er den i gang med at dræbe, ændrer man, eller hvad? Og i så fald, vil de så droppe et eller andet guf? Hey, er det ikke noget med, hvis den dræber en Enderman, så dropper Enderman Wither Roses? Måske er det okay at skyde den her. Kan jeg ikke lige skade den? Jeg skal bare lige skade den. Okay, jeg giver den ret god damage, når jeg så en rammer. Jeg skal bare lige have den til at fokus de der Enderman. Måske var det ikke helt dumt det her alligevel. Please, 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 please. noget pis. Pis. Hej, jeg har brug for assistance. Så det der sker, det er at fuck, hvordan skal jeg lige forklare det her? Så jeg spottede Witheren ind nede i end under end fuck, jeg har stress på lige nu. Under den der endportal der, hvor vi ligesom gik i land, ikke? Eller ja. Fordi den er jo lavet af bedrock. Og så har jeg jo set på YouTube, at det er måden at gøre det på. Men så kom jeg til at slå den, og jeg havde knockback på, og så røg den op igennem. Uh-oh. Ja, så nu er der en Wither løs i end. Og... Ja, ja, ja. Stampe, det er din afdeling. Fordi jeg er faktisk på vej af Discorden. Nå. Ja, men jeg skulle egentlig også ud og læse vand af. Det er meget vigtigt, jeg gør det nu, så hej. Okay, ja, så må jeg klare den selv. Nej, jeg skal nok klare den, for den aggroer faktisk Enderman, så det er ikke helt dumt.
Nå, men jeg kan godt komme og hjælpe. Jeg har bare ikke nogen buer eller noget som helst. Jeg har mistet det hele. Ej, fuck it. Så tager jeg den selv. Så tager jeg den. Så håber jeg bare ikke, at jeg kommer til sådan at skyde den ud over Void, eller sådan et eller andet latterligt, så Netherstaren, den falder ned. Seriøst, jeg tilter så hårdt, sådan gør det. Efter mig nu. Ej, hvor er det nederen, det her? Nej! Helvede, det er også så fucking irriterende. Det kan godt være, at jeg bare skal lade være med at lægge den her optagelse ud. Det du optager lige nu? Ja. Jeg stopper optagelsen nu. Jeg vender tilbage med nyt senere. Jeg kommer stille. Ja, jeg kan se dig. Jeg kommer. Er den i? Nej. Den kommer ikke herned. Jo, den kommer nu. Den kommer nu. Åh, Brian! Jeg har fået wither effekt på, men jeg lukker låget nu. Skynd dig. Der er lukket. Der er fucking lukket. Stop med min fucking svinet. Okay, jeg startede optagelsen igen, så det var nok meget, egentlig meget godt, jeg gjorde det. Det vi har gjort, det er, at vi kom i tanke om, at vi har jo et plugin på, der gør, at blocks ikke bliver ødelagt. Og så tænkte vi sådan, gav vide, om det er det, der gør, at den ikke har lavet et kæmpe krater herude endnu. Og det er vi sådan lidt enige om, at det er det sgu nok. Så nu har vi lavet et bur, nu skal jeg lige den her wither effekt. Ja, kom nu væk. Og så det vi vil... Det er ikke fordi du pisser den af, det er fordi at de bliver skudt på. Jamen jeg kom til at kigge på den. Ej, gider du at pisse dig selv i øret, mand. Home Ender Portal. Okay, så nu skal jeg så selvfølgelig løbe forbi alt det der pisværk der, men jeg ved ikke, det går, det er her, jeg skal op. Okay. Nej, hvad? Hvorfor er der hul der? Den er væk! Fik den skyder hul? Oh my god. Okay. Okay. Det fatter jeg så ikke. Den kunne ikke springe dem i luften lige før, men nu kan den så godt, eller hvad? Jeg forstår det ikke, Stampe. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg finder lige møgdyr. Så der skal være 1, 2, 3, 4. Og så... Det er du klar? Ja. Jeg er med mig spændt på, om jeg kan nå at få lagt det tag der. Kan du? Jeg håber, jeg kræfter den. Så! Nu kommer den! Kom med en bitte swiggen. Kom her ned. På vej ned. Er den ned? Ja. Jeg skal bare holde den occupied. Hold den nu. Nej! Det er alt for ikke en skid. Ikke det der lige med mig. Den brød bare igennem. Det var pisse lige nok. Det ser bare... Så det spiser ligesom chips. Jeg kan ikke ramme den, når du flyver for vildt rundt der. Den kan ikke ramme en skid, katten. Den er pisse blind. Er det ikke mig, du skyder efter, eller hvad? Jo. Den kan fandme ikke finde ud af, at... Åh, det skadede godt på den der. Åh, for helvede, nu bliver jeg ramt. Skal jeg lige lege op min hud også? Uh-oh. Hvor er en enderman? Bare bliv med at løbe. Der rammer enderman der heller ikke. Jamen, problemet er, at jeg har mistet liv. Oscar, Ade.
Oj, den kommer ned nu, den er galt nu! Den er rigtig galt nu! Ja, jeg bliver nødt til lige at flyve lidt rundt, ellers dør jeg altså, Brian. Ja. Stampe. Ja. Vi er hjemme! Shhh! Hvorfor står du der og banker på, at dør går der hjem? Bror, vi er jo ved at være desperate. Skal vi ikke være ærlige? Vi har brugt... Jo, det... Jeg ved ikke. Jeg tror, vi har brugt 2-3 timer nu. Ja. Og vi kan ikke få slået den ihjel. Så, så nu har vi sådan lidt... Jeg tænker, at jeg gider ikke mere. Klokken er mange nu. Og jeg vil gerne snakke i sengen. Så jeg tænker, det her det er et sidste forsøg. Et sidste desperat forsøg. På at få noget til at ske. Så jeg har en masse sne på mig. Og jeg har nogle carved pumpkins på mig. Sne og carved pumpkins. Det kan lave snemænd. Men du har noget på dig, som vi også kan bruge. Jeg har noget jern på mig. Nemlig. Skal vi prøve at se, om vi kan få det her til at ske? Ja. Åh, oh, helvede. Ja, jeg er en, der seriøst ikke. Og det er svært den vej. Det er den der vej. Så er det nu. Nu er det fandme nu, at vi gør det her. Nu er det nu, ja. At... Nu finder vi os ikke mere pis. Den skal ned med nakken nu. Og det skal den bare. Holy shit. Det er sgu godt, The Iron Boys er in town her. Ja, jeg har slet ikke fået sat noget jern. Holy shit, Stamps. What the fuck? Okay, så det vi gør, det er, at du kajter svinet. Ja. Ligesom vi gjorde til at starte med, det fungerede faktisk rigtig godt. Og så når den begynder at jage dig tæt på, så er det, du skal ind imellem alle de her iron golems. Og så flikker de den. Forhåbentlig. Og hvis ikke de gør det, så ved jeg simpelthen ikke, hvad vi skal stille op længere. Nej, så bliver vi nødt til at kalde for de højere magter. Ja. Så, nu har jeg med jern. Den er også lige... Hvad fanden, Brian? Den er inde i... Den er sgu da inde i huset! Nå, det var den så ikke mere nu. Nu fløj bare ud igen.
Okay, vi skal have den her over, som forholdsvis hurtigt, inden alle Iron Golems de stikker af. Ja. Men det er dig, der skal aggro den så jo, hvis vi skal køre den stil der. Men skal vi have den herhen nu? Få den bare herhen. Kaster den snebold på den. Nej, hvad? Jeg skal ikke finde noget. Ja, det kunne jeg så ramme med. Kom her, de swing. Det er ligesom om, den rykker sig, når jeg skyder efter ham. Hvad fanden? Kom her! Ej, det der, det gider svært. Det der, det gider af. Det der. Så kom her. Ja, sådan. Ja, nu kommer han, Brian. Er du klar, Brian? Jeg er ikke 100% klar! Ja, den kommer nu, da. Okay. Men nu får vi lige lukket Iron Golems'ne sammen. Vi får dem lige lukket lidt sammen. Og det er faktisk en ret god vinkel, jeg har lige nu. Kom så! Mine små Iron Golems. Ja, nu får du nogle tæsk. Kom her. Det er pissegodt, det der stamps. Ja, jeg tør fandme ikke skyde efter den, fordi så får jeg ud, jeg tror måske ikke, du skal løse meget rundt inden mellem golems lige nu, før den kommer ned til dig. Lige nu skal du egentlig bare kite den, jo. Indtil jeg får den skadet ned, til den begynder at komme tæt på dig. Nu begynder golemsen at falde om af wither-effekter. Det skal vi lige have gennemtænkt der. Ikke for tæt på golems. Ja. Okay, nu kommer den ned! Så er det ind mellem golems! Ind mellem! Skal man ramme den igen? Kom her! Du store svin! Nu kommer den ned! Ja, de banker den! Den dør nu! Ah, jeg får wither-effekt! Offer mig! Brian, offer mig! Stampe, for helvede, vi klarer den! Ja! Offer mig! Ja! Den fucking døde, Stampe! Jeg fik det! Ja! Stampe! Her! Skyt den, ræk den der! Skyt den! Tag den til! For satan! Jeg dør for en god sagstjeneste. Drik en til, Stampe! Her, der er en mere! Jeg dør nu, Brian. Du er bag visten, min ven. Nej. Jeg vil aldrig glemme dig. Jeg vil aldrig glemme dig, Stampe. Jeg har fået dødsrot. Nå, jeg døde ikke. Okay, så. Fandt du så dramatisk egentlig? Sådan en idiot. Jeg havde en halv liv. Fuck, hvor fedt, man. Ja, nu har vi så bare nogle golems, vi skal rydde op efter. Ved du hvad? Ved du hvad? Nix. De kan få lov til at være lige her indtil næste gang. Indtil næste gang, det sker. Ja, lige præcis. Bro, ideen var god. Det var måske ikke den bedste udførelse. Og det, der skete, det var jo til de... Hvis man ikke lige kan huske det. Så var det jo, at der var tydeligvis en bug. Det var en bug, det der. Ja, det var tydeligvis en bug. Det var ikke mig, der lavede en fejl. Det var ikke mig, der slog den med knockback, når jeg ikke skulle have haft knockback på. Det har ikke noget. Det sådan er det jo. Altså, det er jo ikke mig, der laver reglerne. Det er jo bare sådan, det er. Nej, det er det der. Vi skal lige rundt og se, om der er nogle roser. Ja, men jeg er også på blomsterjagt her. Jeg har 7 på mig. Jeg har 3, men jeg havde så også nogen derhjemme. Jamen, dem fik jeg nemlig også lige smidt nogen af derhjemme. Det er godt, Stams. Hvis det er, hvis du kan have dem som yderligere tak for hjælpen. Jeg har jo lovet Stampe, nu vil jeg lige sige det, så vi har det på optagelse også. Jeg har lovet Stampe, at han nok skal få lov til at bruge mit beacon også, fordi han har været så effektiv til at hjælpe. Plus at han fik jo... Plus han fik også et par nye vinger, dengang hans andre vinger døde. Så og jeg gav også en bue og et svær. Ja, ja, her har du noget lønforhøjelse for din... Tag noget af din kød. Værsgo, Paul. Det er godt klaret mod den ender, mand. Ja, du gjorde det sgu godt. Det skal du fandme have. Ja, du er noget lang i tryen. Ja, så får han ikke sin lønforhøjelse alligevel. Det snupper jeg sgu. Men jeg tror... Hvad fanden? Brian, de angriber mig ikke. Hvad? Hvorfor gør han ikke det? Det er fordi han, det er The Walk of Shame nu. Det er en White Walker, han der. Det kan jeg se der.
fanden, er han bare bugget, eller hvad? Nej. Hvad fuck? Er de friendly? Er det, når vi har lavet dem, så bliver de friendly, men når de spawner, så tror jeg, de beskytter villagers, jo. Jeg tror fandme... Så må vi bare tæske dem, som vi vil. Så, nu bliver han gal. Skal han afreagere? Han skal afreagere nu. Nu får lønnen. Kraftedeme, spil smart. Spil smart, og smid det fandme ud. Kan du komme ud, for helvede? Kan du komme? Ja, sådan. Nu kommer Fætter Paul. Jeg skal altså lige hjem og prøve at lave det beacon der. Så jeg drøner lige home. Og hvad fanden er man skal bruge? Der skal man bruge noget obsidian. Åh nej, sig det løgn. Du brugte den obsidian. Nej, jeg havde faktisk noget i en kist, gudskelov. Og så skal man vel også bruge... Er det glas? Ja, det mener jeg. Er det ikke glas rundt om? Det tror jeg, det er. Hvis jeg nu gør... Stampe, tjek i en achievements. Nå, okay, jeg bygger lige en lille bitte fint pyramide her, bare lige sådan, at når Prompik han logger ind, så kan han se den der stråle der. Jeg synes, det var sgu så fedt, det der faktisk, Brian. Nej, det var ikke så imponerende, det kan jeg da godt sådan selv mærke nu også, men det var ikke lige det, jeg havde regnet med. Jeg skal se ud af lidt mere. Brian, jeg tror, der er et eller andet galt. Hvad så? Hvad er det? Nå, okay, den anden greb. Det gjorde den anden nederkop nemlig ikke, så tænkte jeg bare, hvad fanden angriber mig optægt mere nu? Og du fik også achievementet! Jeg fik det not! Det er en stor dag, Stampe. Kom, det er en meget stor dag. Nu har jeg F5 der, så... Det er en stor dag, og jeg og min... Vi behøver ikke at holde det samme i ånden. Hvad fanden? Nå. Vi kan holde svært, så ser vi fandme seje ud. Så vi skal aldrig krydse klinger, skal du lige huske. Du skal sørge for, at man må aldrig krydse klinger med sin kamp her og ven. Sådan. Det er en stor dag, Stampe, fordi i dag har vi nedkæmpet i første forsøg nedkæmpet vi Witheren. Ja! Der var ingen slinger i valsen overhovedet, og alle folk, der ser denne video, vil vide, at vi er de sande herskere, mestre over Battlecraft. Er det ikke sandt, Stampe? Det er så sandt, som det er sandt. Ja, ja, ja. Har du nogle ord, du vil pådrage denne situation? Sinep. Ja, farvel. Du står sgu da ikke at spise på min endscreen. Hva? Hvor må jeg spise på din endscreen? Jeg skal være stille. Nå.